YouTube, og velkommen til catpp.com. Og i dag vil jeg PvP, så jeg vil gerne prøve at drikke mig meget. Godt. Der er en lille lort. Kommer efter dig. Ha! Skal jeg lære det? Så hvis I gider joine, så er det meget godt. Vi er Vi er 100 og det tror jeg ikke er. Det er omkring 168, det er omkring. Det står det i hvert fald. Det kan godt være, at jeg ikke er så god til at PvP. Det er fordi jeg også er lille, og jeg er 8 år. Så jeg har kun spillet det her i 4 år. Så. Okay, 4 år det er mange, men jeg PvP'er ikke så meget, så det kan godt være, at jeg ikke er så god. Så her synes jeg ellers er fint nok til at filme, men det kan godt være, at I ikke synes det. Det er okay. Så min stemme lyder lidt mærkelig, men det kan jeg godt leve med. Og jeg er også lidt hæs. Men det er alt for i dag. Vi ses næste gang. Hej!